Vi har læst en tale af Ole Lehmann, og det er fastetalen, som han holdte den 30. januar 1841. I den her tale, der benytter han det til at tale med bønderne, og der er mødt op, og hans tale kommer desværre til at koste ham 3 måneder i fængsel, fordi han har skabt had og misfornøjelse imod Danmarks forfatning, og også noget med, at han kritiserer kongen. Ole Lehmann, han er nationalliberalist, og den nationalliberalistiske bevægelse er den, som der arbejder for en fri forfatning i Danmark. På det her tidspunkt, der har den nationalliberalistiske bevægelse en stor interesse i at få bønderne engageret i deres bevægelse, fordi at kongen han lytter rigtig meget til bønderne, givet at de er den største klasse, men uden bøndernes interesse som sådan for emnet, så har deres bevægelse ikke lige så meget gennemslagskraft. Derfor så holder Ole Lehmann også den her tale. Og som nationalliberalist, der viser han to forskellige sider af sagen. På en og samme tid, så er han for liberalismen og for at for den fri forfatning og skattebevillingen, men samtidig med så er han faktisk også for, at der stadigvæk sidder en kongemagt på, og taler gentagne gange om, hvordan det er, at man ikke som sådan tager al magten fra kongen, men derimod styrker kongen i hans magt ved en form for nationalistisk måde at se tingene på. Samtidig med så fremhæver han dog også flere gange liberalistiske synspunkter, og blandt andet rigtig meget det liberalistiske økonomi. Han tager Norge som eksempel flere gange, og blandt andet hvordan det er Norge, de har på det her tidspunkt en langt lavere statsgæld, end det er Danmark, de har, og hvordan det er ikke bare de offentlige initiativer, men også de private initiativer, de fungerer bedre under et liberalistisk styre, eller med en fri forfatning. Kan vi ikke finde noget af det? Nå. Jo. Og så skal han også prøve at overbevise bønderne om det her med at arbejde sammen med staten og kongen. Og en af de argumenter, han bruger, så vi ser, jeg kan finde er her, at om det virkelig vil være, virkelig blev så, ja, i hvert fald om, ja, det her med, at bønderne, de kan få flere penge også, og at de vil få flere penge til at kunne nyde af selv, så de ikke går ned i lommen på andre. Og derved vil de også kunne skabe, få deres egen gård, eller hvad det er, de har at arbejde på, til at køre bedre rundt, hvis de fik noget af det selv. Og det står også hernede, bla bla bla. Ja, okay. Her er et sted. Burde det have stået. Jeg kan ikke finde det. Men i hvert fald, at de kan arbejde bedre sammen, og at det nok ikke vil være sådan en stor skam, at bønderne også fik lov til at få nogle af deres egen tjente penge. Ja, så nok. Han retter så også noget kritik mod kongen, men faktisk så det meste af den kritik, som han retter mod ham, det er ikke, at han gør noget mod bønderne, det er mere, at han slet ingenting gør. Vil det ikke være lettere for regeringen at udrette noget godt? Jeg tror, at det viser hos os, hvad der viser så mange andre steder, at den fri forfatning vil gøre det lettere for regeringen at udrette noget godt, vanskeligt at gøre noget slet, men umuligt at gøre slet ingenting. Og det er også fordi, at den konge, som der har været før, var det Frederik den anden, før, hvem er det her? Er det Christian 6. 8. Christian 8. Tror jeg. Ja, han påtaler ham for ikke at gøre nok for bønderne, ikke at gøre nok for folket, i forhold til at kongen, der er jo kommet før ham, har været en rigtig folkets mand. Og så er der også, han blev jo så fængslet i 3 måneder efter den her tale her, og på grund af den her tale her. Og de kritikker, som der er det nok allermest for ham fængslet, udover selvfølgelig at sige, at der ikke bliver gjort noget som helst. Hvad giver ham? Hvad giver?
Man kan jo blandt andet forestille sig, at den her udtalelse om, at det ikke er et spørgsmål om tid, at det ikke er et spørgsmål om, hvorvidt at der kommer en fri forfatning, men mere et spørgsmål om tid, at det er en bevægelse, som der ikke kan stoppes. At folket, uanset hvad, det handler om folket, de er klar til at tro på det. Der stripper han fuldstændig kongemagten for deres betydning på en eller anden måde. Altså, den siger, at det handler alt sammen om, hvornår det går op for folket, at de er nyttige nok i sig selv til også at have indflydelse på landets styrelse. Og der kan man jo sige, der tager han jo som sådan set egentlig at ligegyldiggøre kongemagten, fordi at kongemagten som sådan ikke har nogen anden funktion eller lede, og dermed uden også at kunne lede, så bliver de lidt ligegyldige, lidt overflødige. Ja. Kongen bliver overflødig. Ja. Nej, klar. Nå. Er det ikke det? Jo.